Danske Hans Jensen er udstationeret i Guatemala. Han vil gerne fremstå som en god og dynamisk leder, der tager sig af den enkelte ansattes karriereudvikling. Efter et stykke tid i virksomheden meddeler Hans Jensen i personalebladet, at Pedro Mio bør forfremmes, da han har gjort et godt stykke arbejde. Hej Pedro. Er du overrasket over, at du bliver forfremmet? Goddag, Sir Jensen. Det er virkelig pænt, at man tænker så godt om mig, men... Så nu skal du ikke være så beskeden. Det er knage med et godt stykke arbejde, du har lavet. Jo tak, men uden José Ruiz, Mario Gomez og Jesus Blanco ville det ikke have været muligt. Hvad mener du? De der 3 er der ingen verdens ting. Så sent som i går må jeg i rette sætte Bianco for at have seriøst med kontrollen. Ja, jo, det har jeg hørt, og netop derfor kan jeg ikke acceptere forfremmelsen. Dels fordi de har skældt Jesus Blanco ud foran alle, og dels fordi José Ruiz og Jesus Blanco er fædre, og Mario Gomez er svigersøn til Jesus Blanco. Det er Jesus Blanco og José Ruiz, der står for tur, og bliver jeg forfremmet, så kan min søn ikke komme i Jesus Blancos hus mere. Vil du opgive en forfremmelse på grund af det? Du er den bedst egnede. De skal vel ikke bestemme over dit liv. Det er da helt skørt. Men Jesus Blanco og José Ruiz har været i firmaet siden 1990, og det er dem, der skal forfremmes. Jamen, hverken Jacob Bianco eller José Ruiz har vist det der skal til for at bestride stillingen, men det har du. Men Jesus Blanco og José Ruiz har været i firmaet siden 1990, og det er dem, der skal forfremmes. Jeg forstår ikke noget af det her. Mon Hans Jensen får Pedro Mio forfremmet.